Her ses forskellige modeller af samme type hovedhane. Der er de sætvise hovedhaner, som er i nyere installationer, og de enkelte hovedhaner i ældre installationer. Alle de her hovedhaner er kuglehaner, og fælles for dem er, at de er rimelig nemme at åbne og lukke alle sammen. På de nyere hovedhaner, der er mærket med rød og blå, vil blå som regel være retur. Men tjek altid, hvorfor en der er den koldeste af dem, så er retur altid den koldeste. På ældre installationer vil det være muligt at finde en hovedhane som denne type, en membranhane. Den kan være meget svær at åbne og lukke, skal drejes mange gange, og kan også være svær at få til at holde tæt, når man lukker den. Der findes også en type med firkantet top uden greb på, som er en helt gammel ventil. Den skal der bruges værktøj for at åbne og lukke. Og hvis man finder den i sin installation, vil det være en god idé at kontakte ledningsnettet for at få en udskiftning af hovedhanen. Ledningsnettet kan kontaktes på 54 34 63 80.